Yeah, mic check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth. To be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat, 跟不上我的节奏 workflow， 嘴巴闭上，键盘摇晃的特别一样。你们皱眉就是被我逐渐带入的记忆。I ved det godt. I kender ham som ham med det lange krøllede hår. Det fandme op, og så få et nyt haircut. Korthåret nu, så alt det her fucking lange hår. Især alt det, der stikker ud bag nakken og muligt det slut. Op, haircut, videre. Okay venner, så vi kan se. Hvad sker der? Ny mig, ny Sebastian. Jeg ved ikke, jeg føler det kan noget, eller er det bare mig? Jeg føler det kan noget. Kort hår, vi er fresh, vi er klar. Og her med et par timer, så var det ikke længe, så skal vi til event. Drew Sycamore kommer og spiller. Vi skal være sammen med Kaiser, Kofod, det hele. Hey, new hair, new me, ikke? Let's go, shawty. Text mig, jeg har swipet dig til venstre. Hun vil gerne hjem og sex mig, hvor vi tester. Du ved A7 flexer, og jeg ved ikke hvor det ender hen. Udmærket. Jeg har det lidt før. Nej. Nej, lad os se hvor det fører hen. North Face jakke. Man kan ikke se det, men 1300 kroner. Det er over sådan en lille en zip-up fra Uniqlo. Og Uniqlo. Et par Timberland, som de kalder det. Et par Timbs. Over til en ny en. Tak. Vi kører North Face Timberline jacket, 2,7 øreringe. Gør vi windbreaker, Neon Orange. Matcher til tasken, kender den. Der er tænkt over tingene herude. Bukserne, Carhartt, Nike Sundas, eller Black Silver. Hvad er du på? Nej, måske ikke den hele. Ja. Hvad? Gør du det? Det er jo ikke engang din. Nej, det er for nytår, det er Sims. Det er der også skal sige. Hvad så, drenge? Du ser os ikke engang. Jeg er væk hele dagen, mand. Er vi der chat, eller hvad? Har du drukket? Nej, jeg har lige kommet på skole, bror. Ja. Er vi klar, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Har du set mit hår? Ja, det er pisse grimt, mand. Kæft, hvor du gør. Og det er virkelig ikke for at have den lortehatten på. Jeg er glad. Helt seriøst, ikke? Brother, jeg var inde på deres Instagram, så sådan, okay, 3000 følgere har de minimum. Godt, jeg er 550. Jeg har flere følgere end dem. Hvad er det, vi skal ind til? At jeg skal rejse mig op, fordi jeg er ung og frisk. Hvem fuck har lavet den lorteregel? Vi har begge to ben. Han er 80 år. Men det og så siger han, når han beder dig om rejse, og så siger han, men det vil jeg da skide på. Jeg har trykket. Nå, det er fordi man skal bruge nøgle, kan jeg se. Jamen så er det sgu da også pisse svært at gøre noget. Nå, det var fuck, vi kom langt, mand. Stryg! Nå, okay. Den kommer ikke til at køre op, jo. Nej, men lige det er bare sådan. Okay, hallo, kom ind. Ja, Steps der fucking ligger event manager lige derude. Okay, fint nok. Jeg tænker lige, okay, 3, 2, 1. Ja, fix. Hvad filmer I? Vi filmer bare sådan, ja, altså det er bare sådan. Ja, ja, selvfølgelig. Meget fin start. Lovende start. 50-50 fortrydelse på Timberland. Fuck, de er ubehagelige at gå i nu. Jeg har det fucking godt i aften, man. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Okay, det er ikke. Kør bare. Okay. Støvler fra Naked. Spandebukser er fra, I don't know. Jeg ved ikke, hvor den er fra, jeg ved ikke. Jeg har lige lagt. Nej,
fra JJXX. Favoritøl? På fad. Jeg er på fad. Sindssygt tæk. Fyns på. Jeg er fucking tæk. Den er fucking god. Hvis du ikke kunne vælge Fyns på. Carlsberg! Carlsberg! Du skal bare tage så meget jeg kan, og så tager du resten. Hvad? Hun har gået det hele. Nej! Jeg skulle have halvdelen, jo. Hun har gået hele lortet. Tak fordi jeg måtte være med. Så glipper jeg, du skal have halvdelen. Ja, tak, Gogo. Det var stop. Jeg var bare... Forskelsspillet. Så enten det blev sådan noget hejve eller sådan noget, jamen det vil sige, det er sådan noget, ikke? Hey, Anders, det er stadig fint. Du vil ikke lige gøre det. Sang alt for sandt. Du fandt det slet. Altså, jeg har gemt sammenligning. Det var bare alt playlist. Outfit of the day. Værsgo. Outfit of the day, det er nu jeans, jakke, og så en solblæsbom. Cowboy boots. Ja, sorry. Outfit of the day, jeg har en bikerjakke på. Og det kan du være. Outfit of the day. Ja, det er det samme. Er det nu samme? Nogenlunde. Okay. Det var det så. Det var det. Go. Big Boss. Jan er Big Boss. Jan er bare... Jan ved, hvad han laver. Prøver at påvirke de der folk inden for Christiansborg, politikerne, sådan så lærerne har gode vilkår. Det er jo hyggetøjet jo. Filmer vi. Ja, vi kører en outfit of the day. Starter på toppen med cap fra heads up, zipper hoodie her indenunder, smukfest. Kom nu, sign mig. Shooter nu! Ej, det er fucking koldt. Det er fucking koldt. Bare Jesus sagde, at vi fucking hygger I med, eller hvad? Damerne er massivt gode. Massivt gode. Nogen, der hedder Manière Doir. Manière Doir. Manière Doir. En franskmand. Ja, okay. Nej, det kan det. Status er, vi har fået vin. Vi begynder at blive godt stive. Vi er udfordret diverse folk. Dem. Det handler bare om at blive stiv. Rammer procenterne rammer. Hey. Det gør det, Shorty. Men hey, jeg tror lige om lidt, når Kaiser er færdig med at snakke med Adam og Nora Tight Beat, så er vi... Skal vi videre? Slam Poetry, hey. Jeg sidder her og drikker noget vin. Ved ud med efter fin. Vi har det fint. Den her vin, der vil jeg gerne bunden. Hvis du ikke har nogen penge, så rammer du bunden. Men fuck det. Status. Jeg har lige snakket med Adam. Eller Nora. Fra Adam og Nora. Og han er en mandemand. Han er en fucking mandemand. Han er den mand, jeg gerne vil være, som jeg aldrig bliver. Og ved du, altså... Skal have det godt. Hvad er det, vi skal? Skal save på en fucking kant, du ved. Kan du ikke lide vin, eller hvad?
Kan du ikke lide vin, eller hvad? Kan du ikke lide fucking vin, eller hvad? Kan du ikke lide vin, eller hvad? Hvad, mand? De bøsser. Er du bøsser, eller er du bøsser? Kan du ikke lide vin, eller er du bøsser, eller hvad? Det er håndled, løs håndled, løs håndled. Jeg tror, det er mig, der er mest stiv her. Det tror jeg altså. Det kan undre mig, du siger det. Mor. Hallo med fingrene. Ikke det der med. Det kan undre mig. Hallo, det er lækkert. Det skal ikke være så fucking sejt. Jeg er lige blevet fodret med en hånd af kage. Du blev fodret på gymnasiet. Man kan se, de er helt friske. De er helt friske. Nej, mega fedt. Nej, der bliver taget ordentligt. Ordentligt også. Hun har knastet dem. Hun har knastet dem fuldstændig. Kig forskellen, kig forskellen. I dag der skal vi prøve en herb-projekt volume booster spray. Altså det stinker bare af mormors badeværelse. Ikke mormor! Ikke mormor nu! Hallo. Jeg tænker, det her venter ved at dø nu, så snakker med folk, har det fucking godt. Og så... Nu skal vi simpelthen videre, fordi vi gider ikke det her pis med, at det var noget fuck. Det røv fedt, men nu skal vi bare videre og fucking hamre, mand. Ikke Kaiser? Den der så lavest. Vi sidder for en blank. Det er meget det. Og man slår de alternatorer. Man slår de alternatorer med taber med, forstår du? Ja. Så det var... Jeg slog sgu netter, så mit lorteliv, mand. Kom så din fede af. Men jeg... Og så er den så ikke mere til. Nå ja. Den her. Nå ja. Ikke den nu. Det er fucking tabeagtigt. Okay. Fuck det der, mand. Men nu har jeg råd til at købe et fucking badebassin, ikke? Altså hold nu kæft, mand. Fuck badebassin. Det kan godt være, at du cykler på cykelstien. Men det betyder ikke, at du har en grim cykel, forstår du? Eller en pæn... Fuck dig. Det kan godt være, at du bestiller pomfritter, ja, men det betyder ikke, at de er saltede, forstår du? Ja. Det er den gamle! Fede ko. Fede svin. RDMS. Ja. Giftes, det er meant to be. Det er locked in. Sådan er det bare. Cheeseburger. Cheeseburger.